Først så skal jeg spørge Brie. Du hedder jo ikke her i papirerne. Der hedder du ikke Brie, så jeg skal bede om dit fulde navn. Michael Grau Christiansen. Det er rigtigt. Og Gitte, hvad er dit fulde navn? Gitte Hansen. Ja. I har henvendt jer til Kerteminde Kommune for at indgå ægteskab ved borgerlig vielse. Og jeres ønsker om ægteskab skal nu bekræftes. Inden vielsen foretages, ønsker jeg at minde jer om betydningen og vigtigheden af det løfte, I nu vil give hinanden. Ægteskabet det giver både rettigheder og forpligtelser, og det forudsætter løfte om samliv i gensidig kærlighed, hjælpsomhed og tolerance i alle livets forhold. På den baggrund ønsker jeg for jer, at I ægteskabet igennem under alle omskiftelser må leve i et harmonisk og meningsfyldt fællesskab. Jeg spørger nu dig, Michael Grau Christiansen, om du vil have Gitte Hansen til ægtefælle. Ja. På samme måde spørger jeg dig, Gitte Hansen, om du vil have Michael Grau Christiansen til ægtefælle. Ja. Efter I har tilkendegivet og vi ægte hinanden, erklærer jeg hermed for at være ægte folk. Nej. Har vi det til aftensmad? Det er lige ikke. Ja.